politi en lyd, der lød som et projektil. Betjentene, der var på patrulje ved HA'ernes rockerborg i Snoldelev ved Roskilde, tilkaldte forstærkninger, og rockerborgen blev tømt for mennesker. Kort før klokken 4 i morges, der blev en patruljevogn fra Roskilde Politi beskudt ude omkring Snoldelev. Beskudt og beskudt, det var i hvert fald den forklaring, som betjentene de gav. En efterfølgende politiaktion mod rockergruppen ude i Snoldelev medførte 13 anholdelser, og alle 13 de er stadigvæk til afhøring hos Roskilde Politi. Vi har spurgt kriminalinspektør Jørgen Juhl, hvad der egentlig skete, og hvad der kommer til at ske videre i sagen. Ja, der skete det, at en patruljevogn, og som vi gør hver eneste nat, kører forbi og kigger på, hvad der sker derude. Under opholdet derude, så bliver de opmærksom på, at der lyder et skud. Om dette skud kommer fra HA-borgen, det er usikkert, men de reagerer på det, fordi der samtidig kommer ligesom en visnende lyd. Og det melder de tilbage, så får de besked på at køre lidt på afstand og observere, og mens de holder der, så kommer der endnu et skud. De projektiler, du taler om, er de fundet? Nej, det er de ikke. Og som sagt, der kommer en vislende lyd som efter et projektil, men vi har ikke fundet hverken projektil eller et våben inde på borgen under den nuværende rensdagen. Vi er slet ikke færdige med det endnu. Det vil sige, I ved slet ikke, om det er et skud? Nej, det ved vi ikke, men kollegerne opfatter det som et skud. Nu skal der altså dertil siges, at ude ved siden af på nabogrunden har de fået sådan et eller andet skræmmeskudsaggregat, som regelmæssigt afgiver et skud. Men det vi hæfter os ved, det er kollegernes udtalelse om, at der kommer denne mærkværdige lyd, ligesom en vislende lyd. Nu er der 13 mennesker, der er anholdt. Skal de varetægtsfængsles? Nej, det skal de ikke. De bliver afhørt, og de bliver afhørt med en sigtelse for overtrædelse af straffeloven § 252. Og det er den, der bringer nogen i livsfare ved grov kådhed eller grov uforsigtighed. Og det må vi gøre ud fra de oplysninger, som kollegaen kommer med. Nu det her, er det en del af det skærpede politisamarbejde, der er mellem de forskellige politikredse, der alle sammen har rockerborge? Nej, det her det er som ikke et led i det, men det er klart, at vi i forbindelse med den optrapning, der har været inden for rockerområdet, der har vi et intens samarbejde med andre politikredse. Som I ved, så har vi en gruppe siddende i Hørsholm, som Hørsholm eller Helsingør og Roskilde samarbejder omkring attentatet i Horserød og herude i Snoldelev. Så det er et samarbejde, som er nødvendigt, hvis vi skal komme videre til afdækning af, hvad der sker mellem de rockerklubber. Mens politiet fortsætter sine undersøgelser, har vi besøgt Kate Christensen, der er nærmeste nabo til rockerborgen. Hun og hendes mand har en gaskanon i baghaven til at skræmme fuglene væk med. Kate Christensen, I har sådan en gaskanon. Kan det i virkeligheden ikke være den, som de to politifolk har hørt her til morgen kl. 4? Jo, det kan det faktisk godt være, fordi at vi har haft problemer sidste år, hvor at vi også havde den kørende. Og der kom de også ind og spurgte, hvad det var for noget, så det kan det godt være. Men hvor meget stor forskel er der på at høre sådan en gaskanon og så høre et rigtigt projektil? Ja, jeg kan ikke høre forskel. Som både min mand og min søn er jæger, og hundene og vi andre, vi kan altså ikke høre forskel på, hvad det er, hvad der sker. Men har I ikke underrettet politiet om, at I har sådan en herude, så det egentlig godt kan lyde som om, at der er nogen, der skyder? Jo, fordi sidste år, der havde vi den også kørende, og der var de her flere gange for at kontrollere den. Så nu har vi kun sat den, så den skyder hver tredje kvarter eller en gang i timen. Så det synes vi, det må være rimeligt. Så altså det, at I har rockerborgen som nærmeste nabo, gør jo faktisk, at de næsten har fået skylden for den gaskanon, I har? Ja, det tror jeg. Det har sandsynligvis været denne her gaskanon, som står ved Kate Christensens grund, som er nærmeste nabo til rockerborgen her i Snoldelev, som de to betjente har hørt her i morges. Den skyder cirka hver tredje kvarter mod alle de stager, der er herude. Og det kan faktisk godt lyde som en rigtig projektil, der farer afsted.